Nu er vi kommet her til Galleri Rum i Ebeltoft, og Ebeltoft er jo virkelig et eksempel på et sted, hvor der er meget sommerliv. Det er et lille galleri, og der er meget begrænsede pladser. Om ikke så længe, så laver vi lidt om herinde og gør klar til koncert. Beholder selvfølgelig alt på væggene, så vi kan spille her midt i kunsten. Så skal vi bare have instrumenterne op og gjort klar til gæster. Hvis du kommer til Ebeltoft, så kan du egentlig bare finde maltfabrikken og så gå ind i maltgården, og så er der sådan en grønlig dør inde i et lille hus ved siden af, og her finder du Galleri Rum, og man kan jo se på deres Instagram og så videre, hvornår de holder åbent. Smid mine støvler, trækker morgentogen ind, nikker til dig, der kommer og går. Det er jo sådan, at jeg faktisk har boet i Ebeltoft i en periode, så det er jo et sted, hvor jeg har nogle relationer fra den tid, blandt andet nogle skønne musikere, og jeg har også indspillet noget af min musik herude. Og der er det sådan, at for mig, der er Djursland et sted, der på en eller anden måde ryster mig en lille smule. Det er ikke der, hvor jeg er helt i ro. Det er der, hvor jeg på en eller anden måde bliver inspireret og sådan rusket lidt, tror jeg. Jeg elsker at komme her, og elsker at spille koncerter, og så det er dejligt at være i Ebeltoft i dag. Det der var, og jeg aner ikke hvor. Dørene åbner lige om lidt, og vi er klar til en mega dejlig aften her i Galleri Rum, når vi skal spille koncert lige om lidt. Damerne, der har galleriet, Mia og Kit, de har jo arbejdet for at få skabt nogle gode rammer, og jeg glæder mig vildt meget til at spille herinde midt i al deres fine kunst. Så det bliver dejligt. Cheyenne med George Strait, eller All My Exes med George Strait. Cheyenne. Okay. Cheyenne eller Amarillo by Morning. Jeg tror stadigvæk Cheyenne. Altså, det er virkelig svært, men det tror jeg, ja. Okay. Ja. Eller, hvad hedder den? I'm Gonna Miss Her med Brad Paisley. Stadigvæk Cheyenne. Det er spændende, hvad du kan byde på. Ja. Der kan slå den Ja, vidunderlige. I'm Gonna Miss Her, det var et sjovt valg. Ja. Det er nu, jeg skal gå, men jeg gemmer duften af dig i mit tøj. Prøv at være fremragende der. Det er højt. Ja, det er lidt højt, men fremragende.